Mads Assen, hvad var oplevelsen her at få lov at komme ind i centerforsvaret ved Mads Fenger? Jamen, det var fint. Det var noget, jeg så frem til at få min debut. Trods resultatet, så er jeg egentlig okay tilfreds. Jeg fik 90 minutter i benene, og vi tager jo desværre 2-1, men jeg er glad for at få min debut. Der var snakket meget om Rubin Kazan. Det var spiller fra den øverste hylde. Hvordan var det at spille mod sådan nogen? Hvor kunne du mærke forskellen hen? Ja, de er gode til at finde de der rum, der går ind på os. Altså, de er gode til at true i dybden, og så komme ind i mellemrummet og finde det. Det får vi så lukket an af dig, og kommer til at spille lidt hurtigere. Så har vi med lidt bedre styr på dem, så har de kun én mand fremme, og det kan vi jo sagtens håndtere. Men de er gode til at finde deres rum. Og så kan man sige, at vi dør der trods alt med støvlerne på. Ja, ja, præcis. Med lidt held, så har vi nok fået 2-2. Det er helt sindssygt boks, den ikke går ind. Så altså, der er ikke noget, der er færre resultat af fodbold, men lidt held, så har vi fået 2-2, og det har været bedre end det nuværende i hvert fald. Ronny Schwartz, vi kommer frem til flere chancer i anden halvleg. Hvad er det, der gør, at vi lige pludselig får flere chancer mod Rubin Kazan? Nå, der i første halvleg spiller vi måske lidt mere henhold, end vi gør i anden halvleg. Anden halvleg går ved pres og stresser deres bagkæde. Det er de ikke så glade for. Jeg føler måske også, at vi lægger lidt mere energi i anden halvleg, er lidt mere offensiv i vores tankegang i forhold til frem for defensiv, og det giver udslag, at vi kommer frem til flere chancer. Er du selv lidt overrasket over, at vi får så mange chancer, som vi egentlig får? Jamen, jeg vidste ikke helt, hvordan niveauet var i forhold til det russiske hold her, men jeg synes egentlig godt, at vi kan være fortjent, eller gøre vores indsats fortjent. Jeg synes også i dag, at vi viser, at vi kan være med, men selvfølgelig de har en klasse blandt os, og uden at de to fejl, vi laver første halvleg, så er det svært.